Mit første kys, det var, da jeg var omkring 11 år gammel og sov sammen med en kammerat og to veninder. Og så skulle vi prøve at kysse alle sammen. Og det fandt vi ret hurtigt ud af, hvad man gjorde. Så det blev til det, jeg vil kalde en snave festival, som jeg husker til den dag i dag. Jeg synes selv, det gik skide godt, men jeg er ikke sikker på, om det faktisk gjorde det, hvis man så det kys i dag. Men det vigtigste kys for mig, det bliver, når vi kysser sklerose farvel.